5 træningskampe og en træningslejr. Hvad skal det bruges til? Jamen, vi er mange nye. Jeg selv inklusiv. Vi skal bruge de træningskampe til at finde hinanden på alle parametre. Vi skal ud og finde, lære spillerne at kende. De skal lære mine og Dals idéer om, hvad det er, vi gerne vil. Og så skal vi selvfølgelig prøve at optimere så meget som overhovedet muligt. Nu har I skåret en træningskamp ned i forhold til sidste år. Hvorfor det? Jamen, efter at snakke med Simon, så siger han, at de spillerne virkelig lidt trætte sidste år op til. Og jeg synes, at med det niveau og med den, det er jo kort sæsonstart, kan man sige. Opstart her. Vi har kun 4 uger, til vi spiller. 4,5 uger. Og der skal vi ikke ligge og have en masse træningskamp. Vi får en god trup, hvor vi skal lave rigtig, rigtig meget på træningsbanen, og det skal vi udnytte, at vi har en bred trup, som vi også kan lave en masse på træningsbanen. Nu får I en pokalkamp, inden turneringen starter. Er det en fordel? Ja, det synes jeg. Men det er jo en vigtig kamp. Vi går selvfølgelig efter at vinde den. Vi kender ikke helt vores eget niveau endnu. Vi kender selvfølgelig heller ikke Skanderborgs niveau. Men det er en rigtig vigtig kamp. Det er den, vi arbejder frem mod i første omgang om at blive så gode som muligt. Ramme niveau. Så højt niveau som overhovedet muligt. Og det er jo klart, at når man får en sådan kamp, som tæller så godt, som den jo gør, er så vigtig. Jamen så er det klart, så presser det også spillerne ud i, at der skal leveres.